Jeg vil gerne gennemgå beviset for andengradsligninger, hvor jeg vil forklare, hvorfor vi bruger den formel, som vi har, som er ax i anden plus bx plus c lige med 0. Og det vil jeg gerne bevise for jer. Vi ved, at det, der hedder diskriminanten, er a i anden minus 4ac. Og vi ved, at a er forskellig fra 0, fordi a kan ikke være 0, for så er der ikke noget x i anden, og så er det ikke nogen andengradsligning. Så det er, hvad vi ved til at starte med. Jeg vil faktisk ikke starte med den der. Jeg vil hellere starte med den, der hedder 2 gange a gange x gange, nu skal jeg tænke mig om her, plus b i anden er lige med b. Jeg synes, det er nemmere at starte herfra, og det vil jeg sådan bare gøre. Først så vil jeg, reducere tallet herover. Og det vil jeg gøre ved at sige 2ax i anden plus det dobbelte produkt, som så er, skal jeg tænke mig om her, som er ax gange b plus b i anden er lige med. I stedet for d, så vælger jeg simpelthen at skrive det her op, fordi det vil jeg synes er nemmere. Så det er b i anden minus 4ac. Og når vi nu har plus d på den her side af lighedstegnet, og plus d på den her side af lighedstegnet, så går de ud med hinanden. Så derfor så vælger jeg sådan bare at slette dem. Og samtidig så vil jeg fjerne parentesen her, og jeg vil pusse det her sammen. Og så kommer der til at stå 4a i anden, x i anden, plus 4. Og så samtidig så vælger jeg at putte det d, der er lige her, ind i den her, fordi når der står jo gangetegn imellem dem alligevel, og så synes jeg, det ser pænere ud. Så det bliver 4bax er lige med minus 4ac. Jeg kunne godt tænke mig at stå 0 herovre, fordi det har vi jo heroppe. Så det skal jo være på et tidspunkt, så det vil jeg hellere gøre med det samme. Så der kommer der til at stå 4 i anden, x i anden, plus 4abx plus 4ac er lige med 0. Nu kan jeg se, at der er 4a både i det her led, det her led og det her led. Så jeg vælger at dividere med 4a under dem alle sammen. Fordi vi må jo gerne dividere med alt undtagen 0. Og vi ved jo, at a det er forskelligt fra 0, så derfor må jeg godt dividere med a. Og når jeg gør det, så går den her ud med hinanden, og den der går ud med hinanden, den der går ud med hinanden, og den der går ud med hinanden. Og så kommer der til at stå a x i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det er jo den samme, som vi har heroppe. Så det var beviset for andengradsligninger. Jeg vil se på, hvad der sker, når at d er større end 0. Og for at finde ud af det, vil jeg bruge formlen 2ax plus b i anden lige med d. Derefter vil jeg gerne have de i enden til at stå sammen med d'et, så det kommer til at stå 2ax plus b lige med plus minus kvadratroden af d. Og rundt det bliver kvadratroden af d plus minus kvadratroden af d, er fordi at når i anden bliver flyttet over på den anden side af lighedstegnet, bliver til kvadratroden, og plus minus, det er fordi vi ikke ved om det er plus eller minus tal.
Så vil vi gerne have de plus b over på den anden side af lighedstegnet. Så der kommer til at stå 2ax lig med minus b plus minus kvadratroden af d. Og ja, der er dog fortegn på b'et, da når vi flytter plus b over på den side af lighedstegnet, skal der ændres fortegn. Så vil vi gerne have x til at stå alene. Den måde vi gør det på, det kommer til at se sådan her ud. X lig med minus bx plus minus kvadratroden af d. Divideret med de 2a. Og den man kan se, der er der nogle skjulte gangetegn herinde, og når man får gangetal over på den anden side, bliver det altid divideret, så derfor kommer det herned. Og som man kan se her, på resultatet her, er der jo to løsninger, der det både er plus, da det både kan være et plus og et minustal. Hej, jeg vil gerne se, hvad der sker, når d er lig med 0. Og for at finde ud af det, vil jeg bruge den samme formel som før, som var 2ax plus b i anden lig med 0. Og jeg bruger 0, da vi ved, at det er det samme som d, som jeg får at vide heroppe. Derefter vil jeg gerne have i anden over på den anden side lighedstegnet. Men så kommer det til at se sådan her. 2ax plus b lig med 0. Og grunden til, at det bliver 0, det er, fordi kvadratroden af 0 bliver 0. Så vil vi gerne have de plus b over på den anden side af lighedstegnet. Så kommer der til at stå 2ax lig med minus b. Og grunden til, at det bliver minus b, det er, fordi du ændrer fortegn her, når du flytter over på den anden side af lighedstegnet. Så vil vi gerne have x til at stå alene. Og det gør vi ved at flytte de 2a over på den anden side af lighedstegnet. Så kommer der til at stå x lig med minus b divideret med de 2a. Og det gør vi, fordi der er nogle skjulte gangetegn herinde. Og når det omvendte af gange, det er divideret, og så det rører det herned. Og som vi kan se, er der kun én løsning. Hej, jeg vil gerne se på, hvad der sker, når at d er mindre end 0. Og til det vil jeg gerne bruge den samme formel, som jeg har brugt de tidligere par gange, som er 2ax plus b i anden lig med d. Som vi gjorde før, vil jeg gerne have de 2 eller i anden over på sammen med d. Men det kan vi ikke, for vi ved, at d er et minustal, og man kan ikke tage kvadratroden af et minustal, så derfor er der ingen løsning på denne formel. Hej, jeg vil gerne prøve at lave nogle eksempler på nogle andengradsligninger. En med to løsninger, en løsning og ingen løsning. Jeg starter med at skrive formlen op. Ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og den anden vigtige ting, vi skal bruge, det er den heroppe, men den kommer vi til senere. Jeg starter med at finde nogle tal, vi kan bruge, og vil vise en med to løsninger.
Vi starter med 2x i anden minus 10 plus 12. Så vi kan se, så er A 2, så vi har et total der. Og B det er minus 10, og C det er 12. Så skal vi bruge formlen heroppe. For så er det meget nemmere at løse andengradsligninger, når der er. Ja, så kan man finde ud af, hvor mange løsninger der er, og derved kan man også finde løsningerne. Så vi siger D er lige med B i anden minus 4AC. Og så tager vi egentlig bare og flytter bogstaverne ud med de tal, vi har. Og så bliver den minus 10 i anden minus 4 gange 2 og gange C, som så er 12. Og det skal vi så udregne, og det bliver D. Og ja, minus 10 i anden, det er jo minus 10 gange minus 10, og når det er minus gange minus, så er det plus. Så det bliver 100. Og 4 gange 2, det er 8. Og 8 gange 12, det er jo 96. Og ja, når man minuser de to sammen, så bliver det 4. Og når det er et positivt tal, som Frederik viste sidst, så er der 2 løsninger. Og nu kan vi bruge den, som han fandt ud af sidst, som er x er lige med minus b plus minus kvadratroden d divideret med 2a. Og vi kan starte med at finde ud af, hvad kvadratroden er. Det er, og det er jo kvadratroden af 4, det er jo 2. Så den skal ind og stå her. Og på a'ets plads, der er jo et total, så der kommer til at stå 4. Så det kan vi skal skrive ind med det samme. Og minus b, når der er et minustal på b'ets plads, så giver minus minus plus, så det giver et plustal. Så det bliver 10 plus minus kvadratroden af d, som er 2, divideret med 2 gange a, og a er 2, så er det 4. Og så kan vi starte med at regne ned med et plus. Så vi vælger at sige 10 plus 2, som giver 12. Og 12 divideret med 4, det er 3. Og så laver jeg sådan en lille sjovt tegn her, som betyder eller. Så tager vi 10 minus 2, som er 8. Og 8 divideret med 4, det er 2. Så x er lige med 2. Så det er de 2 løsninger, der er på den her ligning. Og ja, det har vi jo fundet ud af, eftersom at d var et positivt tal, derfor er der 2 løsninger. Og nu vil jeg prøve at vise jer en, hvor der kun er én løsning. Hvor d skulle være lige med 0. Og vi skriver formlen op igen. ax i anden plus bx plus c med 0. Og den her gang vil jeg bruge de tal, der hedder x i anden plus 6x plus 9, tror jeg var. Ja. Og igen så kan vi se, at a, det er 1, fordi der er 1x. Og b, det er 6. Og c, det er 9. Og vi bruger igen den her op, hvor diskriminanten er lige med b i anden minus 4ac. Og vi sætter igen tallene ind på de forskellige pladser, hvor der så kommer til at stå 6 i anden minus 4 gange 1 gange 9, som I kan se. Og det regner vi så ud igen, hvor at 6 i anden, det er 36. Og ja, 4 gange 1, det er 4, og 4 gange 9, det er 36.
Så derfor så vil D simpelthen blive 0. Og når D er lige med 0, så er der en løsning. Og så bruger vi den, der hedder minus b divideret med 2a. Fordi nu skal vi ikke have noget kvadratrod, fordi at kvadratrod af 0, det kan man ikke. Det er jo bare 0. Så det kan vi tage helt væk. Og der vil der kun være én løsning, for der er jo ikke noget plus minus nu, så der er kun minus og kun dividere og kun gange. Så der er ikke noget med, at vi skal tage dem flere gange. Så nu skriver vi dem ind, og det vil så blive minus 6 divideret med 2. Og 2 gange a, og a det er jo 1, så 2 gange 1, det bliver jo 2. Så skriver vi 2 hernede. Så x vil simpelthen blive minus 6 divideret med 2, som så er minus 3. Og der har vi simpelthen løsningen på sådan en andengradsligning, hvor der kun er én løsning. Nu vil jeg så prøve at vise jer, et eksempel på, så hvis der ingen løsninger, altså hvis det er mindre end 0. Og der bruger vi de tal, der hedder 3x i anden, plus 6 plus 4. Og som jeg siger, så er A det er lige med 3, og B er lige med 1, og C er lige med 4. Og vi prøver igen den her op med D er lige med B i anden minus 4AC. Og vi ved jo på forhånd, som hele tiden har vidst, at hvis tilfældet, at D er mindre end 0, så er der ingen løsning, for man kan jo ikke tage der er ikke nogen løsning, for man kan ikke tage et kvadratroden af et minustal. Så derfor prøver vi at tage D'et ind, B'et ind på B'ets plads, og så vil det hedde 1 i anden minus 4 gange 3 gange 4. Og skal vi regne det ud, så 1 i anden, det er jo 1 minus 4, 48. Og det giver jo så minus 47. Jeg lige skrive det rigtigt her. Og når det er et minustal, så er der ingen løsning. Så derfor så ved vi allerede nu, at ingen og det må man gerne skrive en opgave, for der findes simpelthen ikke nogen løsning, hvis det er et minustal. Hej, jeg vil gerne vise nogle specialtilfælde, hvis a er lig med 0. Til den vil jeg gerne bruge en ligning, der hedder 5x plus 7 lige med 0. Og som I kan se, er det er bare en helt normal ligning, da der ikke er noget, der står i anden. Og det står ikke i anden, da vi ved, at a er lige med 0. Det vi så gerne vil have gjort, det er, at vi vil gerne have flyttet de plus 7 over på den anden side af lighedstegnet. Og så kommer der til at stå 5x lige med minus 7. Så vil vi gerne have flyttet de 5 her over på den anden side af lighedstegnet til minus 7. Så kommer det til at stå x lige med minus 7 divideret med 5. Og det bliver divideret med 5, fordi det er gangetal, det er 5 er gangetal, og når modsat over på den lighedstegn, så bliver det til divideret. Som vi kan se her, er der kun én løsning. Yes, så vil jeg gerne vise, hvis b er lige med 0, og til den bruger jeg ligningen 2x i anden minus 32 lige med 0.
Som I kan se, så er vi så kommet tilbage til andengradsligning, der x'et står i enden. Det vi gerne vil gøre nu, det er, at vi gerne vil have de minus 32 over på den anden side, så der kommer til at stå 2x i anden lige med 32. Det vi gerne have nu, det er, at vi gerne have det her total her over på den anden side af lighedstegnet, så der kommer til at stå x i anden lige med 16, da de to bliver divideret med de 32. Derefter vil vi så gerne have de anden over på 16, over på den anden side af lighedstegnet, så der kommer til at stå x lige med plus minus kvadratroden af 16. Og det bliver plus minus, da vi ikke ved om det er plus, da vi ikke ved om x er et plus eller minus tal. Så resultatet på det bliver, at x er lige med 4, eller x er lige med minus 4. Og for at forkorte det resultat, kan vi bare sige, at x lige med plus minus 4. Ja, jeg vil gerne lige vise, hvad der sker, hvis c er lige med 0. Det vil jeg gøre med den ligning, der hedder x i anden minus 6x lige med 0. Og jeg vil gerne skrive det her om. Og jeg ved tilfældigvis, at x gange x minus 6, det er det samme som det her op. For hvis man tager os til x gange x, så bliver det x i anden, og x gange minus 6, så bliver det minus 6x. Og jeg kan bedre lide, det står sådan her. Og det jeg så godt gør nu, det er, at jamen altså, jeg ved jo, at det skal give 0. Og så ved jeg, at enten så skal det her inde i parentesen give 0, eller x'et skal give 0. Fordi hvis man ganger med 0, så bliver det jo 0. Og hvis nu er, at jeg siger, at x'et herude det er 0, så kan det også godt stå 0 inde i parentesen, fordi 0 minus 6, det giver bare minus 6. Og så 0 gange minus 6, det giver 0. Så derfor kan x være 0. Men hvis nu er det inde i parentesen, der skal give 0, så kan jeg jo sige, at x skulle være 6. Og så vil der det så 0 her. Og x gange 0, eller 6, når det står gange 0, det giver også 0. Så derfor så kan det også være et 6-tal. Og grunden til, at det her det er specialtilfælde, det er jo, at når enten hvis a er 0, b er 0, eller c er 0, så kan vi ikke bruge formlen her, for så mangler vi jo et tal, og så kan vi heller ikke bruge den formel, som Frederik viste før med d er lige med b i anden. Fordi vi mangler et tal at putte ind. Det er også bare til forkert her. b i anden minus 4 ac. For vi mangler jo et tal i den her formel, fordi at heroppe, der mangler vi jo a. Jamen så ved vi ikke, hvad der skal stå der. Og i den her, der mangler vi b, så vi ved ikke, hvad der skal stå der. Og den her, der mangler vi c. Så den kan vi ikke bruge, hvis vi mangler den der. Så derfor er det her som specialtilfælde, det er, hvad der sker, hvis en af dem er 0.